vit færa bjóð hjartaleg velkomin til dagsins utgávu av okkara natura. Vit færa det til eina av kjendaste fossen I fyrjum, at hitje til fuklun, og få ein serfering av vurdera om hetta og hatta. Vi setta beinti ut til verstin, og gjer så vel. Ja, jeg tar ikke fyrir, og ja, som sagt, okkur støtt utanfor kjendaste fossen I fyrjum. Han eitur kjendaste fossen I fyrjum, så til ulja apropos. Så man vi mer her vi en seferring innanfor fuklar og notur som held. Og Nils Martin, du kan kanskje greie seg fra hver tøyen hotla vitan innanfor fukl stava fra. Ja, jeg kan godt greie seg. Altså, jeg er født ude på skaken, som øvrigt vita en stor by, nok ved fjerde landskab og bygget nok ved fukler. Og til at være specielt I faget Natur og Tøkne, jeg fik den store vitan inden til her. Jeg flyttede så til før, og for at lykke som grænsker I de førske fugleslæge, som albatros og gårdfugleren. Og til at lykke som her, og så har vi udviklet store vitan selv. Altså, jeg helt mig hørte, at du sagde albatros. Ja, forfærdende. Albatros min favorit førske fugle. Han bygger det stort antal af hornen I Europa, jeg finder. Nu tænkte du fejl. Det var jo i hålet her. Og det absolut min favorit fugle. Jeg synes, at han etter bære lomp. Det alle fascinerende fugle. Han hæver så store hænder. Okay. Ja, kanske du ganska grej också om man kan folk som också inte har bänt? Så kan du solva det. Nu vill jag åka hit till min högre som kör en tur I vinstra. Och vänta så här. Så här var åket en fågel som vi kallar solsikke I Danmark. Ja. Och han äter solsikke. Det är ett tur att han äter bära havregryn. Och rysalamang. Og til æstøjerne så utrolig aktive om morgenen og om jævlerne. Solsikke Altså, der solsort, du mener vi? Ja, solsort, nemlig. Ja, nå. Ja, han bøger mest ui morsa. Jo, det helt komisk. Der må jeg indrømme. Nej, man skal jo oppe, at det er komisk. Men der passe, han solsikke kan godt snakke færøsk. Skal jeg prøve her, ikke? Nej. Solsikke, hvis man siger okkuvian, så siger han datter. Altså, det beinleis, jo da. Jeg ejter Niels Martin. Shit, vatla, han vil ikke sige. Prøv nu, kom. Jeg ejter Niels Martin. Jeg ejter Niels Martin. Du skal massere dig 6-7 gange. Jeg ejter Niels Martin. Kom, ja. Kanske du får fange han? Nej, der vil jeg ikke fange. Nej, kanskje at det ikke en ordentlig, at den kanskje en tilflytter. Kom så. Ja. Og der tjovfugler et tjaltre. Er der nækker du kan fortælle om tjaltre? Kralre, ja, han stammer fra Ørland. Han blev han kaldet for Østerfascher. Østerfascher er en lille kaldre, som ikke kalder han. Han er... Han hæver en af høves fra soven. Så jeg samler, hvad hedder det, utland fra sagen. Og flyver langt ud på havet og smider det her. Det har jo han tøj, han har tilpasset sig, så søger han, mennesker blev civiliseret, at han skulle samle uld. Altså, og så ejser tøj, han placerer sig næk ved førjer, tøj førjer, føringer tøj med ikke at hente uld. Så han lykker som hjælper til at, og til at lykker som stiger og punter, at han hæver en uhyggelig han intelligens. Man, inden for, altså, Åke her var en Facebook-bolk, der hedder Fugler og Særfrøring, at vi er bange for, at han muligvis kan overtage Løkmandsposten. Nej, det var aldrig, der blev været løsende for langt ud. Der skal jeg erkende, at det er beinleis, jo der er nogen skal mindes. Altså, jeg kan vise sig, altså. Jeg ved ikke, om jeg skal fortsætte. Ja, for helvede, det er ikke jeg. Sandt og Ive, vi har den store stejne
Hikker, ser du? Altså, det bare ikke rivet, ja. Ja, den her. Sønner er her. Jeg synes det, ja. Har det her jo fryktelig sjovt sammen. Det her var åker en vilgårds standarden så her. Og en vilgårds, hun... altså, bare ikke rivet, ja. Hun kan vige op til 18 kilo. Altså... Og en trivelig står i fugler, og flik var... hele vejen fra Klaksvik og til Lutherdømmen inden for Tøyma. Og trolig effektive fugler. Altså, har der stændt bare der ivrig? Har det en harra, der ser stil? Ja, hvad for noget? Har det en harra, der er langt øyre og alt? Ikke etter det sådan? Ja. Ja, jeg har ikke egentlig meget at sige i dag. Tak for det. Jeg holdt op med at bare takke for okker han åttur af i dag. Og hver nok atter vondant vi en øron surfrange. Nils Marsten og Jujé, takka for det skje. But I'm one that you can't see if I'm only